Alene med en yndig piger, hvad mere kan man ønske sig? En stævne møde aften som denne, hvor månen smiler, og alting kan hende. Om jeg blev budt et kongerige, i nat jeg bliver her hos dig. Du lever og bruser i mit blod, jeg lægger mit hjerte, mit bankende hjerte, for din fod. Underligt nok, hvordan det går til, man bliver så svær i måneskin. Det er som små klokker tager fat på ringjulen ind. Grunden elsket er bare den, ganske enkelt, man er simpelthen alene med en yndig piger. Alene med en yndig mand. Jeg ser tunnel og rød og varme. Jeg lukker øjnene i dine arme. I nat er jeg i himmeriger. I nat tilhører jeg kun dig. Jeg elsker jeg, dig drages jeg imod. Jeg lægger mit hjerte, mit bankende hjerte, for din fod. Når vi går ind bag den dør, så er alting som før. Ja, og der er du endelig. Jeg har søgt over hele byen. Hvad der er? Hvad der er? Det er som ikke andet din direktør, der spørger, om du er færdig. Det går jo ud fra, at du er. Du er set på en danserestaurant i aften med en ung dame. Prøv, hvem er? Hansen, sekretæren. Hun blev på restauranten sammen med Harry. Hvad er det, du siger? Ved du, hvad det her er? Det er kontraktbrud. Du ruinerer mig. Jeg anlægger sag. Ja, bare du laver 2 skattede numre, så render du rundt i byen med næse på. Næste. Festen hos... Og bliver en yndig piger. Jeg kommer lige så snart jeg kan. Her står jeg tilbage, alene tilbage, en fin mand. Cassiopeia, hvor den lyser i aften. Cassiopeia? Er det den store fyr der? Min yndlingsstjerne. Der flyver jeg tit op. Nå, så kan vi jo mødes der. Svæver i sol og skyer. Drømmer og længes. Hvad længes du så efter? Jeg vidste det aldrig. Hør nu. Det har jeg vidst hele aften. Du kan tro, når du er så tosset, du vil. Venus er ret. Det er pragtfuldt. Nu kan det være nok. Jeg skal lære den flane. Ingen respekt. Hvorfor
Så lukker de op! Det ringer over, så vi får flere gæster. Det er dejligt. Luk op. Jeg kan ikke finde rum stivstang. Hvad? Så fedt at se. God aften. Salem. Altså, de kalder jeg at gøre noget ud af. Komponist, god aften. Nu skal vi rigtig lade skægget stå, hva'? Det er dyrlæge Tobisen fra Hillerød. Han laver altid sådan nogle glimrende masker. Sidst var han skorstensfører, og jeg tør nok sige, at der var træk i skorstenen. Ja, lille Tobisen. Men det er da pænt, at det ved Gud. Bare fordi, at vi er gamle grækere, så rakker han sig sådan ud. Gå ud! Lad bare være med at lave stemmen om. Men de er nu altid så opmærksomme under, både med julekort og... Jeg skal have fat i en gudinde. Ja, og jeg søger en hilde fra den Hansen. Så pyrer til jer alle sammen. Fast dem ind denne vej. Kom, denne vej. Gud, natur. Ja, det er aftens bedste maske. Altså, det skal du have en rigtig mobbedreng på. Kom her. Er der også? Johnny. Ja, han er med hjem og arbejde, men jeg vil være sammen med dig. Kom, vi stikker af. Der bliver en ballade, hvis du giver mig. Jeg kommer langvejs. Hillerød ligger vel ikke længere, end hvor der altid har lagt. Hvad er du står og kigger efter? Når jeg står bare og ser efter... hej. Han er her med en yndig pige. Det var da mærkeligt. Hvad for noget? Kom igen. Ja. Det var da besynderligt. Hvad er det der så besynderligt? Hvad bestiller du, far? P som postbud. O som Alfred. L som... Oscar, nu har du stavet 40 gange, men den er meget spøj, den med musen. Altså, lad mig falde om. Men det gør du også lige straks. Du har fyldt for hurtigt op. Muser på taganlægget, Ørnfeldt. Har du nogensinde været ude for det? Højst interessant. Jeg skulle aldrig have vist ham den byste. De der muser. Jeg må have fat på en seksuelt kompleks. Frygt. Diaben og om. Og hvad er så du? Nærmelig. Professor i sociologisk psykoterapi. Professor sociolog... Rigtig dyrlæge. Se at få støvet hormonerne lidt af. Jeg må have fat i min datter. Sludder med den datter. Lille Munk, se at skaffe os en flaske, hva'? Munk? Jeg kommer nu. Jeg går da ud med alt det flonel der. Flonel? Den er gjort af stjernestøv. Altså, som du holder masken, Jeg kan ikke finde påtrækkeren. Påtrækkeren? Dyrlægen har ned i stjernestøvet, Tobise. Ned i stjernestøvet. Jamen, Tobisen. Den dutter ikke. Men nu har jeg aldrig... Det må være en amerikansk opfindelse. Du gefalder mig, du kvigeøje.